Godmorgen. Det er søndag den 10. december, eller god formiddag faktisk. Det er december måned. Jeg vil tale om noget, som ingen andre har talt om, i hvert fald i social eller på YouTube. Den er blevet folk har postet noget med det på Facebook, men det er ikke meget. Men danskerne er bare ikke eller bare generelt, ikke kun danskere, men den almindelige befolkning, interesserer sig ikke for historie. De er fuldstændig hamrende ligeglade. Så, men det er jeg ikke. Jeg prøver at være interesseret i alt, sådan at vi kommer rundt vidt omkring. Prøve at komme rundt så meget vi kan. Men hvad skal man kalde den her eksplosion? Var det vores egen 911? Var det et inside job, eller var det rigtigt? Jeg ved godt, det er fuldstændig ligegyldigt nu, og det er ja, det er 68 år siden, eller sådan noget, det skete. Det er ikke så vigtigt, og det vender ikke om på folks hverdag, men jeg siger bare, at når det her kan forekomme, så er alt muligt. Det var måske formuleret forkert. Men nej, må ikke er rigtigt, eller må NASA-målingerne, så er alt relativt muligt. Nok det heller det, jeg vil sige. Men, og det er bare små, en af de små sager, som er rigtig store dengang i 1964. 26. september 1964. Meget pudsigt, det samme dag som samme dato åbnede Christiania. Og nogle år efter, på samme dato, og det skal vi lige lave udregninger på, fordi jeg er ikke lige min stærke side. Og se her, var 71, at gasværken åbnede, eller eksplosionen var i 64, og sagen er åbnet i 71. Og så her. Syv år imellem hinanden. Samme dato. Men ikke samme år. Syv år imellem hinanden. På samme dato. Den er også blevet. Jeg talte om den i. Der har været. En dokumentar. Med katastrofer. På DR. Som er det værste gang propagandalort. Altså jeg siger det bare. Var det her en hvad skal man sige, en miniudgave for at gøre folk bange for atomkraftværk? Og der er fem mennesker, der er døde. Virkelig. Og staten har aldrig, de er aldrig blevet dømt for mord. Det er meget mærkeligt. Det er fucking gakket. Det viser bare noget om, at det hele var arrangeret. Det hele var en hoax. En inside job. Ja. Hvad skal man kalde det? Jamen, der var altså. Det var datidens control demolition. Jamen, andet er der ikke her at se.
Der var to fabriksarbejdere, der døde, og der var en skolelærer, der døde. Jeg fik hjertestop, tror jeg, det var. Der var sådan en bager, der døde, og en, der kom kørende på sin cykel. Jeg fik en tagsten i hovedet. Altså, jeg siger det bare. Hvorfor har de ikke taget ansvar for den gang? Jeg ved godt, det er ligegyldigt nu. Nu kan man ikke gøre noget. Men, beviserne er mangelfulde, må man sige. I kan jo se på billederne. Ja. Var det en slags forsikringssvindel? Var det en controlled demolition? Mangel på beviser. Ingen ambulance redder. Ingen liv. Men gerningspersonerne døde. De siger, det var på grund af en cigaret, der antændte hele lortet. Og her står der 200 sårede. Hallo, hvor er der 200 mennesker sårede her? Vi kigger på billederne igen. Hvor er de 200 sårede henne? Jeg kan ikke se nogen. Men det er jo fuldstændig det samme løgnteater, jo igen og igen og igen og igen. Det er jo ligegyldigt, om det er Danmark eller udlandet. Folk vil ikke forstå det. Vi sidder og ser media fakery hele tiden, 24 timer. Morgen 4-7, mand. Morgen, middag, aften. Det er fuldstændig det samme narrateater i Israel og i Ukraine og Yemen og i Afghanistan og den spanske syge og COVID-19. Det er fuldstændig det samme, mand. Det er de samme løgne, vi har i Danmark, som vi har i udlandet. Der er ingen forskel. Få nu øjnene op for helvede. Prøv lige at se billederne. Folk bevæger, som om der ikke er sket en skid, altså det er en fucking filmscene, det her, mand. Så ser brandvæsenet gå og lede efter til skadekommet, der er ikke en skid fundet på billederne, mand. Billederne beviser nada. Det beviser nada. De skriver, der er 200 sårede, og der er ikke nogen, der kan ikke se nogen på sårede på billederne. Prøv at se det, mand. Prøv at se, hvor dårligt det er lavet. Prøv at se, hvor dårligt det er lavet, mand. Der har været atomkrig i Valby! Og ingen debunker de her historier. Jeg ved ikke, hvad der sker op i folks hoveder, mand. Er de fatsvage eller hvad, mand? Det er fuldstændig... Okay. Folk er jo hjernedøde, jo. Så er der minus. Kan du se, mand? Se, de sidder og smiler. Ja, det var så alvorligt. Der er heller ikke nogen seismograf i øvrigt. Der er ikke nogen seismograf i København, der har sagt det på gangen. Ja, prøv at se. De bevæger sig rundt. Gå ind i butikken. Er der far på færre? Giv mig et break, mand. Total hoax. Folk, der er også mange, der siger, hvad fanden kan det være en hoax? Du kan jo se på billederne, det er rigtigt. Jamen, hoax betyder mange ting. En hoax kan også betyde, det inside job gjort af staten og medierne. Ja. Jeg har aldrig nogensinde hørt, det er meget, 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 meget sjældent, jeg har hørt medierne sige hoax. De siger ting er fake, ja. Det er rigtigt, fake news. Det kan også betyde mange ting. Ja.
Hoax betyder, det hele var completely fake, phony baloney, og det var det her Valby Gasværk, som var i 1964, 7 år før staden åbnede. Det er meget pudsigt, samme dato, igen, igen et sammentræf, og folk tror, at alting er så tilfældigt, fordi de er så hjernevasket af hoax news og alternative fake hoax også, mand. Man siger det bare. Folk har tabt deres hjerner fuldstændig, mand. De har lagt dem i blod. Alting er så lyserødt. Vi skal støtte Palæstina. Vi skal støtte atomsprængninger i Ukraine. Klima! Der er klimaændringer! Jeg gør, hvad staten siger! Jeg er en fucking papegøje! Jeg er en fucking papegøje! Jeg kan ikke tænke selv! Jeg skal andre til at tænke for sig! Ingen vidner! Ingen seismografer! Ingen ligevogn! Ingen ambulance! Og ingen blev dømt! Ingen blev dømt for mor. Men de fik en bøde på 500 kroner. Prøv at se, hvor gakket det er, mand. Det er klart, 99% af alle sager bliver ikke opklaret. Og staten går altid næsten 100% sikkert fri. Det gjorde det altså sidste lykken. Der var ingen, der tog ansvar for, at den enlige brandmand, Max Jørgensen, han døde i en eksplosion. Nå, nej, det var mor, eller var det stage hoax, det samme med her, mand, der er 5 mennesker, der er døde. Men prøv lige at høre, hvor gakket det lyder. 500 kroner. Var det en menneskelig fejl eller en dårlig ledelse, det der var skyld i Valby Gasværks eksplosion 26.64? Det var det store spørgsmål i tiden efter. Ansvaret for 5 døde og skader for millioner hentet hos Driftsstyrelsen. De kan se, de er lige glade med penge. Det greb i lommen for dem, altså. Og det er ligegyldigt, om det er 1964 eller om det er 2023. De er fucking lige glade, mand. 5 døde, 100 skader, 100 sårede, skader for millioner. Et kæmpe chok. Der skulle placeres et ansvar på eksplosionen på Valby Gasværk. Det krævede både politikere, pårørende, borgere og forsikringsselskaber. Ifølge de første rygter skyldes ulykken en menneskelig fejl, og til Danmarks Radios nyhedsudsendelse aktuelt udtalte driftsbestyrer Børge Sik, at de døde på Gasværk formentlig havde taget hemmeligheden om eksplosionen med sig i graven. Det vagte vrede ved ekstraordinære møde på smedernes borgerstue på Østergasværk i København 2 dage efter ulykken. Smedene mente ikke, at der var noget at bebrejde deres afdøde kollega. Gasværkarbejdernes tillidsmand Ernst Andersen mente, at ulykken med sikkerheden ikke skyldes fejl eller uforsigtighed for arbejderne på værket. Det var folk, man skulle stole på i enhver retning, sagde han. Da arbejdstilsynet havde færdigskrevet sin rapport, var konklusionen klar. Ansvaret faldt på bedriftsstyrer Børge Sik og elektrikermester Johan Valdorf Hansen. De begge blev anklaget for at have overtrådt menneskehedsbeskyttelsesloven. Begge erklærer sig ikke skyldige. Retten endte med at frifinde Johan Valdorf Hansen, men i dømte Børge Sik en bøde på 500 kroner. Kan I høre, hvor latterligt det lyder. Men det var en menneskelig fejl, fastholder Børge Siks søn Jørgen Sik stadig den dag. Ifølge var han bøden til faderen udelukket udtryk for, at der var proforma skulle placere ansvaret. Man kan næsten ikke finde argumenter for, at virksomheder ikke skal bare have en mindste bøde, ellers var der problemer for forsikringsmæssigt, siger Jørgen Sik og fortsætter.
Det er ikke meningen, at chefen skal lave det hele selv. Det var derfor, at han havde medarbejdere. Ansvaret ligger i, at medarbejderen med man betror opgaverne er i stand til at forvalte dem. Men ulykker kan jo ske, hvis folk gør noget dumt eller uopmærksomt. Og det var det, der skete. Jørgen Sik hæfter sig ved den lave bøde og det faktum, at hans far senere blev forfremmet som vicedirektør i Foreningen af Danske Gasværker. Børge Sik fik uberettiget støtte fra politiske modstandere og ligesindede. Jørgen Sik og hans søster hørte heller aldrig for, at de var børn af Børge Sik. Selve ulykken sad dog længe i Børge Sik. Månederne efter ulykken var hårde, og nætterne var lange, siger Jørgen Sik ved siden af de mange undersøgelser, der skulle foretages af de mange politikere, der ville snakke. Var der alle de tanker, der myldrede rundt i Børge Sigs hoved. Hvis man var ærekær og ville altid spørge sig selv, om man kunne have gjort noget for at forhindre sådan en katastrofe. Min far var meget ærekær, selvom han ved ved sig selv, at han ikke vidste, at han havde gjort noget galt. Så ansvarsfølelsen alligevel i ham, siger Jørgen Sig. Hans far viste aldrig de store følelser, men de kom frem, når han var alene. Det var Jørgen Sik sikker på. Min far har været på gasværket siden 59, så han kendte alle. Om det var arbejderen eller funktionæren, kendte han navnet på dem alle. Derfor berørte eksplosionen ham. Det var ikke fest og farver i den periode herhjemme. Når dommen faldt over Børge Sik, blev kroppen også sat i, blev også sat i for hans tanker op i et nedbrændt gasværk, siger Jørgen Sik. Han kunne ikke lide afgørelsen, men dommen sagde sådan, og sådan var der ikke ved at stille op. Så måtte det være op til eftertiden at finde ud af, hvordan hans rolle var været i det. Jeg kan se her, Valby Gasværk, ven af landets største, blev taget i brug i 1907 og produceret gas indtil 1964. Den 26. september 1964 var det helt lukket ventil årsag, at ilt og gas behandles og udvikles til en voldsom eksplosion, der gik hul på de to store gasbeholdere. Gassen herfra førte ud til en voldsom brand. Tre medarbejdere på gasværket døde, og det samme gjorde to mænd i Valby, der blev ramt af trykbølgen. Omkring 230 mennesker blev såret, blandt andet af splinteret gas. Med 1025 skader på indbo, 119 skader på butikker, 73 skader biler, løb de materielle skader op i 11 millioner kroner, der det svarer til omkring 110 millioner kroner i dag. Og der var en påsat brand også. Ja, interessant er det, synes jeg i hvert fald. Jeg skal lige på det lille hus. Nu vender jeg straks tilbage.
Så er jeg tilbage. Så er jeg til boks. Mere for Valby Gasværk. Vi skal lige finde ud af, hvad det døde hed. Og det er jo lige her i naboområdet, hvor jeg bor. Jeg kan aldrig finde ud af, hvor det er. Det er oppe på Retortvej. Man burde lave en live video, hvor jeg står og filmer på det, hvor det skete. Der er jo ikke noget gasværk mere, jo. Se. Man troede, der var faldet en atombombe. Og det er det, jeg mener. Var det en slags frygtkampagne for at gøre folk bange for atombomber? Jeg vil meget nødigt gå længere hen med atombomber, men jeg tror altså ikke på atombomber overhovedet. Gør jeg altså ikke. Men jeg gider ikke gå i dybden med det i den her video. Det må jeg gøre i en anden video. Men altså, sådan er det bare. Jeg er skeptisk og kritisk med alt. Mainstream. Og jeg tror jeg næsten ikke på en dyt overhovedet. Omkring 200 personer blev kvæstet og behandlet på hospitaler. Mere end 100.000 ruder blev knust, og en radius på 5 km fra stedet, der blev ødelagt om værdier for over 35 millioner kroner, svarende til 370 millioner kroner i 2013. Snart blev de tus med den 60-årige Torvald Andersen og den 46-årige Willy Hansen, der havde arbejdet i målerhuset fundet. Lidt senere også en 56-årig kedelpasser August Scher Vestergaard. Alle tre var døde. Trykbølgen, som efterfulgte eksplosionen, skabte stor ravage også uden for gasværket. Godt 180 beboere fra boligområdet tæt på gasværket blev kørt til nærliggende hospitaler. Ikke kun ambulancer, men også taxaer og privatvogne kørte med de kvæstede. Med hvidt stof fastgjort til bilerne signerede de katastrofekørsel. Kun 14 af dem blev bragt til hospitalerne, havde sådan en kvæstelse, at de skulle indlægges. Der blev hurtigt oprettet nødlasserer på Lykkeboskolen, der lå i nærheden af gasværksgrunden. Her blev omkring 30 med eller mindre snitsår og chok fra kendt behandlet som ritter af civilforsvaret og læger, der befandt sig i området, da eksplosionen skete. En forklaring på de tre andre. To andre, måske. Jeg snakker med en af dem i telefonen, der hedder Ib Salomon. Han har sågar skiftet navn. Han hed ikke Ib Salomon dengang. Han har talt med i telefonen om Valby Gasværk. Og han mente ikke, at det var en side job, altså der var noget fordækt. Han kunne ikke rigtig forstå mig i første
Man forstod ikke rigtigt, hvad jeg mente. Der er ikke der er mange ældre, der ikke forstår det sprog, jeg bruger, fordi det er nymoderne. Men så sagde jeg, fordækt. Er der noget fordækt sket? Ældre, ældre. Han er oppe i 60'erne, starten 70'erne. Så han var en lille dreng. Jeg tror, han var 10 år dengang. Ib Salomon. Jeg hørte min mor skrige. Hun kom styrtende ind i altanen og råbte, at der var sprunget en atombombe. Sådan beskrev et øjenvidne den skæbnesvangre dag for 50 år siden, hvor Valby Gasværk eksploderede. Der er altså nogle få vidner, men altså, helt ærligt, at det er plantede personer, det vil jeg nok sige. Dengang den 12-årige Ib Salomon var på sit værelse, det var en lørdag, og I kan høre, det var en lørdag. Og hvorfor var det en lørdag? Hvorfor var det ikke en almindelig hverdag, hvor folk går i skole? Åh, så er der endnu flere mennesker, der er døde. De var alle sammen hjemme. Så de fået Glasgow op i sig inde på Lykkeboskolen. Åh, planlagt hele lortet, mand. De boede et par kilometer fra Valby Gasværk, så han ikke hørte rigtig noget. Det var først, da hans mor skreg. Han opdagede ikke noget, var helt galt. På altanen havde moren haft frit udsyn til gasværket, som nu stod i lys lue. Året var 1964. Et lyspunkt, da den kolde krig var på sit højeste. Ibs familie, såvel resten af verden, dagligt hørte advarsler om en forstående atomkrig. Fik strukturer i, hvordan de skulle regere, hvis det skulle ske. Nu var den første atombombe faldet, så troede mange en kæmpemæssig paddehat, der skulle rejse sig. Samtidig med et brag rystede luften. Eksplosionen var så kraftig, at den medfølgende trykbølge blæste vinduer og døre ind i bygninger, der lå 5 km væk, mens en kirke revet væk, fik revet taget af. Tagsten og murblokke regnede ned fra himlen, tunge nok til at knuse biler. Ibs regnelærer Dalman Olsen fra Lykkeboskolen fandt sig selv cyklende forbi gasværken netop som eksplosionen var et sted. Ligesom Ib havde han fri fra skolen og derfor var taget ud i det lune septembervejr, hvor han skulle hen. Af uvidst, da trykbølgen ramlede, blev læreren kastede cyklen, og sekunder efter blev han ramt af flyvende bygningsdele, der sendte ham i koma. Han døde 3 måneder senere af sin kvæstelse. Det var som om, at hele luften brændte og følte svampesvede på kinderne, da butiksruderne gik i stykker, lyder det en beretning fra faghandler Egon Lorentzen, der stod i butik i nærheden. Lyden af skrig blandede sig af snyd af personer med blod i ansigtet og på hænderne, og fra de mange knuste ruder. Stemningen var nærmest panisk. Flere steder var telefonlinjerne døde. 5 personer blev dræbt, 40 andre blev kvæstet i deres lejligheder, andre blev blæst omkuld, forbrændt eller ramt af nedfald. I alt 180 på hospitalet. Og hvem er de her mennesker? De snakker og snakker, og røven går, der er bare ingen, der er bange for forklaringer på, hvem de er, mand. Sådan er det med fake, phony, baloney news. Ulykken skete på grund af tilrettelægning. Den store ventil 604 i gasværkets malerhus havde fungeret halvdårligt stykke tid. Derfor var elektrikermester Jan Valdorf Andersen blev bedt om at efterse ventilens motor, der styrede åbne og lukke mekanismen i ventilhullerne til gasværkets 2 gasbeholdere. Samtidig havde de 2 smede, Torvald Andersen og Ville Hansen, fået besked på at smøre samme ventil for at få arbejdet til at glide nemmere. Smedene mødte tidligt lørdag morgen, hvor de gik ned i malerhusets kælder for at smøre ventilen. I den forbindelse fjernede de ventildækkene og efterlod ventilhunderne åbne, mens de gik til kaffepause.
Gassen var sikret fra at sive ud i ventilens mekanisme. Kort tid efter mødet var elektrikerne mødt op i målerhusets stueetage, hvor eftersynet af ventilens motor skulle foregå. Elektrikerne vidste ikke, at smedene allerede havde været kenderne fjernet ventildækslerne og midlertidigt efterladt hullerne åbne. Derfor testede de motorens åbne lukkemekanisme som planlagt. Resultatet var, at gassen fossede ud af de åbne ventilhuller i kælderen, da de to elektrikere forlod huset. Hvad der var derefter sket er uvist. Ifølge Københavns Stadsarkiv er det utvivlsomt, at Thorvald Andersen og Ville Hansen overhovedet nåede ned i kælderen igen, da de vendte tilbage fra deres pause. Men pludselig eksploderede med målerhuset med sådan en kraft, at beboerne som Ib Salomons mor og mor troede, at det var en atombombe i Valby. De to, der er altså et eller andet galt med teksten her, jeg ved ikke, hvornår er det der forsvundet. De to smede blev fundet dræbt i murbrokkerne samme morgen. Brandfolk og civile fandt dem sammen med livet af den 66-årige kædepasser. Ligeledes havde opholdt sig i målehuset. Lidt derefter var den 71-årige bogbinder død af chok. Han havde været hos bageren for at købe morgenbrød. Han havde været hos bageren for at købe morgenbrød. Det femte dødsfald var regnelægen for Lykkebo skole. Senere faldt ansvaret for ulykken hos gasværks bedriftsstyre, fordi han ikke havde koordineret arbejde og haft de nødvendige sikkerhedsforanstaltninger. Han fik en bøde på 500 kroner. Er det vildt, og det er menneskeliv, vi taler om. Det er menneskeliv. Kæft, det er gakket. De materielle skader på bygninger, beløb med mere, beløb sig omkring 11 millioner kroner i dag, og alle svarende til 110 millioner. Hertil kom de voldsomme skader af gasværket og blev aldrig genopbygget. I stedet ville man bruge grunden til boligområdet, men undersøgelser i slutningen af 80'erne viste, at jorden og grundvandet var stærkt forurenet, siger ny. det siger de brugte til at gasse under holocaust, hvilket er løgn. De sagde også, at grunden under seest var forurenet. Altså, hvor meget kan de lyve? I 90'erne huserer den gamle gasværksgrund i de daglige virksomheder. Blandt andet IT-leverandøren CSC Danmark, Københavns Belysningsvæsen og det russiske handels... Så I kan høre, at det er noget vrøvl det hele. Jeg gider ikke engang at vise billeder fra selve dokumentaren. Jeg gider ikke sidde og høre på Rasmus Dahlberg. Han er simpelthen så forfærdelig. Han vildleder Danmark med hans propaganda. Han er ikke nogen katastrofeekspert. Han er skuespiller. Jeg vil nok være kritisk med ham her. Han er en fucking puppet, mand. Han ser også meget rar ud. Han virker også meget karismatisk. Men han læser op for manuskript. Han er skuespiller. Det er han. Han er poppet. Ja. Men jeg vil gerne tale om flere eksplosioner, nemlig som mange mener var en bombe. Jeg har talt om det før i en live video. Men jeg vil gerne vise det i billede og tekst. Så hvis du kender allerede sagen, og det ikke interesserer dig, så lad være med at høre. En af mine mærkesager, det her. Søllerødgadebomben, som er en af mine mærkesager, med den 29-årige Henrik Christensen, som ifølge den officielle historie døde. Og internationale socialister havde kontor herinde.
Den 16. marts 1992, som aldrig blev opklaret. Var det problem, reaction, solution? Var det en false flag operation? Der er også en propaganda podcast, som vildleder en på det groveste. Og det er falske DR. Jeg må indrømme, at der er mange ting, der ikke passer i den her sag. Altså Jørgen Lund. Jørgen Lund. Jeg har faktisk været hjemme hos Jørgen Lund. Jeg har snakket med ham om Søderødgade også. Han benægtede så, at det var en controlled demolition. Det er jeg ret sikker på, det var. Brandvæsenet i Danmark siger, at det var en gaseksplosion. Men internationale journalister, som havde kontor på Søllerødgade 33, vi hører nummer 33, mener, at det var en bombe. Og der er ikke nogen beviser og evidens på, at der var nogen bombe. Jeg er så træt at høre på det, mand. Og det er hver år den 16. marts, siden 30 års jubilæum, har der været en mindeholdtidlighed for Henrik. Og der er bare ingen, der kan huske den her sag, også fordi folk, nu er kun folk over 40 eller 50 mere, 60, der husker den her sag. Altså der kommer flere og flere unge mennesker til, det er det samme med 911 eller Oklahoma eller Waco, whatever. De kan ikke huske det, fordi de var ikke født endnu, vel? Og det pisser mig af, at de unge ikke sætter sig ind i det her, fordi altså medierne lyver om det her, om den her sag. Det er helt 100% sikkert. Og han var jo også en venstreorienteret aktivist. So what? Sagen giver ikke nogen mening. Overhovedet, altså. Altså, gaden var ikke evakueret. Fejl nummer 1. Nummer 2, der er ikke nogen rullemarie ude heller. Det plejer der at være under bomber. Nummer 3, hvem er overboen? Overboen blev vist indlagt på Rigshospitalet. Ingen forklaringer. Der er navneforbud på vedkommende. Der er også et postbud, som kommer afleveret pakken. Nummer 3 er, at Jørgen Lund så Henrik Christensen kom cyklende hen til Søllerødgade. Der er bare ikke nogen cykel. Han mener, at cyklen er røget op i hat og briller under eksplosionen. Der er også nummer 4. Hvorfor er der ikke nogen seismografer? Igen, det var der heller ikke under Valby-eksplosionen. Der findes ikke nogen seismografer i København. De er alle sammen ude på Stevns Klint. Så den her bombe eller eksplosion er aldrig nogensinde blevet målt. Det er kun, nu siger det igen, det er kun CES, der er blevet målt. Den var 2,2 på Richterskalaen. Hverken Søllerødgade eller Valby Gasværk er blevet målt, hvilket er totalt uheldigt. Ja, det er også fejl på fejl på fejl på fejl. Lad os se igen, hvad er der ellers? Altså, var det en påsat brand? Det må man kan tydeligt se, og stadigvæk, hvis man går ind til Søllerødgade, så kan man se, at der er sort røg ovenover facaden stadigvæk. Der er en lille smule tilbage. Ja, det er det, jeg siger. Var det konen, der dræbte ham? Har han overhovedet været på Søllerødgade? Lever han under nyt navn og ny identitet? Var det et inside job af staten? Det tror jeg, det var. Problem, reaction, solution. Det var også det år, at
Hvad hedder han? Er det Black Lives Matter, eller er det Me Too? George Soros? Eller var det internationale socialister, der blev dannet i 92? Jeg kan ikke rigtig huske det. Det er mig, der sidder og vrøvler. Jeg tror ikke, internationale socialister blev dannet i 92. Jeg tror, de var der længe før. Det var jo en kæmpe sag dengang. Og der var jo demoer. Demo. Den strækker sig også ud i Holocaust, fordi de mener, at det var nynazisterne, der dræbte Henrik Christensen, formentlig K12, eller Marcel Schiff, eller Albert Larsen. Altså, jeg mener bare, når man kender Holocaust, så er der ikke noget tvivl om, at den her sag heller ikke passer. At det formentlig var inside job. Men det bliver aldrig nogensinde opklaret. Men folk er ikke interesserede i, at den bliver opklaret. Så det går i det uvisse. Desværre. Her har vi ham ude på gaden. Og igen. Det samme var i 911. Brandvæsenet sagde, at der ikke var nogen fly. Det var en eksplosion. Det samme, det siger her, at der ikke var nogen bomber. Det var en eksplosion. Igen bliver brandvæsenet ikke taget seriøst. Jeg ved ikke, om de gør det med fuld overlæg, eller om det er plantet. Den ligger der. Det såkaldte blot en åndernetværk. Som de kan sige, det er lige plain sight, mand. Ja. Den her sag bliver aldrig opklaret. I dag er det en advokatforretning. De 33 faldende engle, de 33% fra Bibelen. Jesus blev 33 korsfæstet på Golgata. Og derfor, at man kan huske det. Når 33 indgår de her med i historier, så er der 100% sikker på, at det ikke er rigtigt. Det er pure mockery. Det er det. Ja. Der er også mange, der siger, at Henrik han sad og fremstillede bomben selv. Det er der heller ikke nogen beviser på den punkt.
Der er også mange, der siger, at det var en mild brand. Mild brandbombe. Passer heller ikke. Altså, der er bare ikke nogen viser på noget som helst. Og de der interview med de der nynazister, det er altså fake, mand. De fucking crisis actors, de fucking skuespillere alle sammen. Og jeg synes også, at Jørgen Lund, han virker noget fusket. Alle dem der internationale socialister, det er fupmager alle sammen, mand. Og jeg har også spurgt dem, om jeg kunne tage min megafon med, og så have en lidt mere kritisk udgave af Sølvrødgadebomben. Nej, det vil de ikke have. Og jo, du må gerne, men det er på dit eget ansvar, men de synes bare, det er en dårlig idé, forstår du? De holder dig fanget, det er en trap, det er control the position, det her, mand. Det er samme med gasværken også, mand. De holder dig fanget. Det er en trap. Jeg tror faktisk, at Sølvrødgadebomben tror på folk nok lidt mere spændende end gasværken. Men der døde altså 5 mennesker, så jeg kan ikke forstå, at det ikke er nogen interesse. Ja, spændende er det. Det bliver aldrig nogensinde opklaret. Aldrig. Og jeg har selvfølgelig søgt aktindsigt i sagen hos politiet. Jeg har aldrig nogensinde fået det. Hvad er det, de holder tilbage? Hvad er det, vi ikke må vide? Jeg har også søgt, om jeg ser dødsattesten på Henrik Christensen. Det kan jeg ikke. Der er ikke nogen noget helt andet af, for at gå helt i bund med det. Det er meget mærkeligt. Der er aldrig lavet en tv-serie om det. Der er aldrig skrevet nogle bøger om det. Der er kun en dokumentar. Der er nogle få dokumentarer om det. Altså den her Wikipedia, så det er meget mærkeligt, ikke, at det ikke er, at der ikke kommer noget mere. Men der er ikke nogen forklaringer på, hvem Henrik Christensen var andet. Han kom fra Tingbjerg ude i Brøndshøj, som en af Tingbjerg er en af de slemme steder angående ballade. Hans lejlighed blev renset for øvrigt. Der er ingen forklaringer. Der er ikke nogen vidneudsagn for hans forældre, eller om han havde søskende. Der er kun en latterlig podcast med hans ekskone Connie, som jeg har skrevet til på Messenger blandt andet. Hun blokerede mig. Jeg har også ringet hende op, hvor hun nærmest var ved at lade telefonrøret på. Altså, jeg siger bare, der er ingen forklaring af, hvem han var som menneske. Der står, han var familiefar og havde 2 børn. Men hvad ellers? Der er ingen forklaringer på, hvem han var, hvad han lavede sin fritid, og hvad han interesserede sig for. Altså, det er bare så dårligt, mand. Ja. Og hans... Han havde en lille begravelse op på... Hvad fanden er den kirke op? Er det Brøndshøj? Brøndshøj? Jeg kan ikke huske, hvordan kirke hedder, men han er i hvert fald i kapellet. I kapellet er der er ingen beviser for selve begravelsen. Der er kun billeder uden for kapellet eller kirken. Der er ingen billeder inden for selve begravelsen. Jørgen Lund siger, at der er nogle billeder, men jeg kan ikke finde dem nogen steder. Altså, jeg tror altså, at han er ikke ærlig, altså. Det var en far til en. Bla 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 bla.
Bispebjerg Kirkegård, det er der, han er begravet på de ukendtes. Henrik Christensen blev begravet på de ukendtes kirkegård i en besked med papkassen på, med påskriften Specialarbejder. Kan I høre, hvor åndssvagt det lyder? Vi har efterfølgende ofte været i disse lokaler. Så... Ja. Og som så vanligt er der heller ikke nogen... der er heller ikke nogen udtalelse for retsmediciner. Så vi aner ikke en skid om noget her. Altså, det var der heller ikke med Krutvind og Synagogen, med Finn Nørgaard og Dan Uten og Omar. Og heller ikke nogen retsmediciner, der udtalte sig. Altså, det hele er så fucking gakket, kan I forstå det, mand? Der var heller ikke nogen retsmediciner under Jesper Edvard Hansen med Købmagergade. Der var heller ikke nogen retsmediciner. Og politimanden Jesper Juhl, som jeg talte om. Altså, det er så... Jeg kan blive ved med at nævne den ene sag efter den anden. Det er det samme mønster om og om. Og om, og om, og om, og om, og om igen, fordi der vi skal have regler, vi skal have tavshedspligt, vi må ikke må sige noget, og folk bliver bange for at blive fyret på deres arbejde, og folk... Jamen altså, det er så klamt, det her samfund. Det er så ulækkert og beskidt, det er det. Så... Så... En brevbombe. Der er ikke nogen beviser på nogen brevbombe overhovedet. Det er fucking løgn. Nå, men slut her på. Jeg tror ikke, der er så meget andet at sige her. Så.